Maastricht. Traktat. Jeg kan ikke huske, hvad jeg skulle sige. Men unionen var ikke helt stendød. For i 1900... 2 sekunder, kan du ikke lige holde den her? Ja. Hvad hedder du? Hedder du EF? Nej, jeg hedder EU. Nå, for søren. Ja, for på baggrund af Maastricht-traktaten i 1992, ja, der skiftede EF simpelthen navn i 1994 til EU. Etableringen af det indre marked og socialistisk sammenbrud i Østeuropa skabte 2 ønsker. Hvilke? Det tænkte jeg nok. Yes. Skab 2 ønsker. Andrea? Ja, styrke integrationen af de østeuropæiske lande og binde det store Tyskland tættere sammen med EU. Traktaten opererer med 3 søjler. Under første søjle besluttede man i 3 faser igennem 10 år at oprette en økonomisk monetær union. Den ligger senere hen i fælles valuta for en række lande, der blev kaldt euro. Kaffe? Jeg har ikke startet din idé. Søjle nummer 2 handlede om udenrigs- og sikkerhedspolitikken. Man besluttede nu at have en fælles udenrigspolitik, men det krævede enstemmighed. Der blev der ikke oprettet en særlig EU her, men man besluttede, at NATO skulle være en del af forsvaret. Den tredje søjle omhandlede samarbejdet med hensyn til politi og retspolitik. I modsætning til 1986, jamen, så opfordrede et flertal i Folketinget faktisk Danmark til at stemme ja til denne traktat. Men alligevel var der knepen flertal, der denne gang overvejende stemte nej. Dette var som en chokbølge for EU. Altså pisse!